Hej, mit navn er Francesco. Jeg er 14 år gammel og går her på St. Knuds Skole i Aarhus. Jeg er blevet født i Italien, men er opvokset her i Danmark, da mine forældre flyttede til, da jeg var meget lille. I min fritid går jeg meget op i mode og skating, og jeg er rigtig meget sammen med mine venner. Jeg er katolik og går på en katolsk skole, men selvom den er katolsk, er flertallet her faktisk ikke katolikker. Der er både protestanter, muslimer og buddhister, hvilket gør, at jeg er meget vant til at diskutere min tro både her og derhjemme. Jeg blev firmet sidste år, hvilket er det samme som at blive konfirmeret. Jeg hedder Nana, og jeg er 14 år gammel og går i 8. klasse her på Mølleskolen. Jeg kan rigtig godt lide at gå i skole, fordi jeg godt kan lide at udforske nye ting. Min yndlingsfag det er historie og fysik, kemi og matematik, og der synes jeg hele tiden, at jeg kan lære noget nyt. Jeg bruger rigtig meget af min fritid på at løbe orienteringsløb. Sidste år der blev jeg konfirmeret, og derfor er jeg også medlem af den danske folkekirke. Og jeg tror rigtig meget på Gud, men det er ikke som sådan noget, jeg lægger mærke til i min hverdag. Det er nok mest fordi, at vi ikke snakker om det, hverken her på skolen eller derhjemme. Og jeg er faktisk ikke engang sikker på, at min far han er medlem af den danske folkekirke. Francesco, kom ind for. Jo, tak. Kom ind for. Jo, tak. Jeg hedder Stig, er du? Yes. Sidde her. Hvor går du så i skole henne? Jeg går i St. Knuds Skole. Sådan 10 minutter deroppe. Så ligger jeg her i Aarhus? Ja. Er det bare sådan... Du går på en katolsk skole, gør du ikke? Jo. Nana og jeg er begge kristne, og vi tror på den samme Gud. Men for 500 år siden blev Nanas og min kirke skilt. Der er mange her i Danmark, der fejrer 500 år for reformationen. Men for mig som katolik er det lidt mærkeligt at se på. Så hvad, du går bare på en normal folkeskole eller noget? Ja, jeg går på helt almindelig folkeskole okay. I Ry. Ja. Ja. Og er der nogle katolikker der, eller? Jeg ved det ikke helt. Skilsmisser er jo normalt noget, man gerne vil undgå, og ikke noget, man fejrer. Og jeg kan ikke lade mig at tænke på, hvorfor vi egentlig bliver skilt. Er vi virkelig så forskellige? Jeg er vildt nysgerrig af natur, og jeg tror, at jo mere man ved om hinanden og forstår hinanden, desto nemmere er det at være venner. Jeg kender ingen katolikker, altså bortset fra Francesco, og Francesco og jeg ved ikke særlig meget om hinandens kirker. Hverken om, hvad der skete dengang, eller hvordan det er i dag. Så vi har sat os for at undersøge, hvad der egentlig skete dengang for 500 år siden, da kirken blev skilt. Vi vil også finde ud af, hvordan det er i dag. Hvor er vi forskellige, og hvad har vi til fælles her 500 år efter? Og så vil vi finde ud af, om vi kan lære noget af det, der skete dengang. For at forstå, hvad der skete, og hvordan det er i dag, er vi nødt til at rejse tilbage i tiden. Kristendommen er jo over 2000 år gammel, og kirken blev først skilt i 1517. Så der må være en masse fælles år før reformationen. Vi har derfor aftalt at mødes med Kasper, som er katolsk præst og bor i Rom. Og han vil hjælpe os med at finde ud af, hvordan det hele startede. Hej. Hej. Francesco. Velkommen til Rom, og velkommen til den her by, som ikke bare er hovedstaden i Italien, men faktisk er en verdensby, og har været det i mere end 2000 år. For det, vi står og kigger på nu, er ruinerne, resterne af det, som byen var for 2000 år siden, hvor det her var verdens centrum, det var hovedstaden i Romerriget, det var her, at kejseren boede, det var her, at Rom og Romerriget blev styret fra. Og her midt i den her by, hvor der er folk fra hele verden, kommer Peter, en fisker, som møder Jesus og som følger ham, og tager her til Rom efter Jesu død, for at gøre det, som Jesus bad om, at disciplerne skal tage ud i verden og forkynde evangeliet, altså vise og fortælle, hvad Jesus har lært dem. Det er her vores første del af vores fælles historie begynder, den lange første del, hvor vi er sammen, begynder her, og det skal vi ud og opleve nu. Og nu er vi kommet til det næste skridt, det næste punkt, som er Colosseum. Colosseum, som også er en gammel bygning, var datidens teater og biograf. Colosseum blev vigtigt for de kristne, fordi det var her, mange af dem blev slået ihjel på grund af deres tro.
Men det, der jo skete, var, at Peter kom til Rom, og kristendommen begyndte jo at brede sig efterhånden, som Peter fik prædiket evangeliet. Men det betød jo også, at romerne lagde mærke til, hvad det var for nogle mærkelige mennesker, der nu var kommet. For de kristne kom jo ikke i de romerske templer, som vi så heroppe før. Altså, de mødtes hjemme hos hinanden og bad sammen og holdte gudstjeneste sammen og fortalte hinanden de historier, som de havde hørt om Jesus. Så derfor begynder de kristne langsomt at blive set på som anderledes. Og romerne hører, at de her kristne spiser og drikker kød og blod og tænker, at der må være en slags kannibalisme i den her nye tro. Men det, der selvfølgelig blev henvist til, var de kristne, som spiste Jesu legeme og drak Jesu blod, sådan som Jesus selv havde sagt, at de kristne skulle gøre det. Et sakramente er en hellig handling, som Jesus har sagt, at kristne skal gøre. Det er et synligt tegn på noget, man ikke kan se. Lidt ligesom et kys er et synligt tegn på kærlighed, selvom man ikke kan se kærligheden. Et sakramente består af både tegn og ord. I folkekirken har man to sakramenter, dåb og nadver, fordi det er de to ting, Jesus siger til disciplene, at de skal gøre. Den katolske kirke har 7 sakramenter. Udover dåb og nadver er det firmelse, altså konfirmation, skriftemål, de syge salvelse, ægteskab og præstevielse. I folkekirken er sakramenterne først og fremmest en ting mellem Gud og det enkelte menneske. I den katolske kirke bliver sakramentet også givet til det enkelte menneske, men når mennesker modtager sakramenterne, opstår der også fællesskab mellem dem. Nogle sakramenter, som for eksempel dåb, kan man kun få én gang i livet, mens andre, som for eksempel nadver, kan man få flere gange. Sakramenterne er altså i begge kirker synlige tegn på Guds kærlighed. Men mange af de her ting blev så misforstået, og de kristne blev set som anderledes, og de blev set som nogen, som særligt kun havde én Gud, og ikke havde plads til de romerske guder. Og vigtigst af alt havde de slet ikke plads til kejseren som værende en Gud. Og derfor begyndte de kristne også langsomt at blive en trussel mod den fred, der ligesom var i Rom. Men altså, det ser man jo også i andre religioner i dag, gør man ikke? Jo, der er masser af steder rundt omkring i verden, hvor vi desværre stadigvæk ser, at folk, på grund af at de tror på noget bestemt, så bliver de forfulgt og bliver slået ihjel på grund af deres tro. Jamen altså, jeg kan faktisk godt relatere lidt til det, bare ikke lige sådan så voldsom en grad. Bare mere det der med, at folk de tror jeg er anderledes, fordi at jeg måske er katolik. For eksempel, jeg bliver meget spurgt om jeg udholder jul, eller om jeg beder 5 gange om dagen, eller sådan nogle lidt sådan... Ja, at folk tror, du er anderledes. Ja, præcis. Ja, men der bliver nok altid set lidt, ikke nødvendigvis skævt, men forskelligt til dem, som ikke er ligesom som os selv. Men jeg forstår ikke helt, fordi at de gik rundt og spredte det her med kristendom, og det var det, de blev dræbt for at tro på. For jeg tænker, jeg går jo ikke rundt som kristen og siger til alle, hej, jeg er kristen, så hvorfor gør jeg det? Ja, det er et godt spørgsmål, fordi de første kristne blev netop slået ihjel her på grund af deres tro. De holdt det dels privat i deres husmenigheder, kommunikerede til hinanden via graffiti, altså tegnet eller ridset i sten forskellige symboler, som de andre kristne så kendte. For eksempel symbolet som en fisk. Men en vigtig del af det at være kristen, og det som er en af grundtankerne i Jesu budskab, er også at give det videre og fortælle andre om det glade budskab og om Guds kærlighed. Så derfor begyndte de at missionere, altså de begyndte at få andre folk til at blive kristne. Og det var det, der gjorde, at de blev en trussel. Det var det, der gjorde, at kejser Nero, gav de kristne skylden for en brand, der havede Rom, og derefter begyndte at slå dem ihjel, blandt andet her i Colosseum, ved at kaste dem for løverne. Lad os gå videre. I er ikke ved at være trætte? Nej. Nej, det er vildt spændende. Og det er godt. Det er godt. Der er også masser endnu. Nu har vi været ved Colosseum og set, hvordan de kristne kommer her til Rom og begynder at sprede budskabet. Og på trods af forfølgelsen, så begynder kristendommen at sprede sig blandt romerne. Den religion, der allerede findes, er en religion, som afhænger af, hvilken status du har i samfundet. Så nu mere værd du er i som person i byen, nu bedre går det også for dig i religionen. Men nu kommer der altså en anden religion, som ikke kræver noget særligt af din status i samfundet. Det kommer fra en tømmersøn, som fandt en gruppe fiskere og begyndte at sprede det her glade budskab. Og det appellerer altså til folk her i Rom. De ser, at det er noget, de kan
bruge, det er noget, de kan se sig selv i. Og ikke mindst så ser de, at det her det er altså en tro, som nogle folk tager seriøst. For dem, der fortæller om det, er jo folk som Peter, som netop kan sige, jeg har faktisk gået sammen med Jesus, jeg har set de ting, han gjorde. Og ikke mindst så ser romerne jo, at der findes folk, som er villige til at dø for deres tro, at det altså betyder noget for dem og har en stor betydning i deres liv. Det her er kirken San Giovanni dei Fiorentini. Helt i begyndelsen så foregik den overlevering jo her i Rom ved, at dem, som rent faktisk selv havde mødt Jesus og været sammen med ham, genfortalte de her historier, som de havde oplevet. Men der gik faktisk ikke særlig lang tid, før man begyndte at skrive tingene ned. Allerede 25 år efter, at Peter er kommet til Rom, så bliver en af de første tekster i det nye testamente nemlig skrevet lige her i Rom. Så faktisk allerede omkring år 60, begynder man at skrive de her historier ned, som man har overleveret mundtligt. Og de tekster, det nye testamente, evangelierne og Paulus' breve, det er stadigvæk de samme tekster, som dem vi bruger i dag, både i folkekirken og i den katolske kirke. Bibelen er den samme for både katolikker og protestanter, bortset fra, at katolikker har lidt flere skrifter i det gamle testamente. Begge mener, at Bibelen er Guds ord, skrevet af mennesker, og at man ved at læse Bibelen kan blive klogere på, hvad Gud vil sige til os mennesker. Både katolikker og protestanter har også en tradition, der fortæller, hvordan man gør bestemte ting. I den katolske kirke er traditionen vigtig, fordi Gud taler til mennesker igennem både Bibelen og den levende tradition. I folkekirken står Bibelen over traditionen. Ved hjælp af Bibelen kan man bedømme, om traditionen er noget, mennesker har fundet på, eller om den kommer fra Gud. Traditionen er i begge kirker med til at sørge for, at forkyndelsen er i overensstemmelse med det, Jesus lærte os, og sikrer en fælles tro og måde at holde for eksempel gudstjeneste og dåb på, så alle ikke bare tror på deres egen måde. Det her med traditioner, kan du forklare det lidt nærmere? Ja, traditionen er en vigtig del af kristendommen, fordi på den ene side har vi Bibelen, som fortæller os om Jesu liv, men samtidig har vi alt det ved siden af, som ikke står skrevet ned, og det er det, vi kalder for traditionen, den levende tradition. Det er for eksempel, hvordan vi fejrer gudstjeneste, hvordan vi holder barnedåb, så alle de ting, der ikke står i Bibelen, det har vi i traditionen. Men vi kender jo også det her begreb fra vores eget liv, fra vores familie, med særlige traditioner til jul eller påske eller fødselsdagstraditioner. Ja, det kender jeg i hvert fald. Vi spiser altid varme hvider på store bededag. Hvad med dig, Francesco? Jamen, hjemme hos mig så har vi malerier i Jomfru Maria, som er hængt op, og vi har mange kors, der er hængt op. Og så har vi også den her helgen, som vi tit beder til, som hedder Padre Pio. Han hjælper syge mennesker. Så. Og så plejer vi også tit bare alle sammen at tage i kirke sammen. Ja. Det er jo rigtig fint, for det er jo netop det, der understreger det her med, at traditionen er noget, som vi giver videre til hinanden, ligesom vi gør det i kirken, at det, vi tror på, bliver givet videre til nogle andre. Jamen Kasper, er det så egentlig ikke bare det samme med en anden, vi tror på, bare på to forskellige måder? I grove træk er det, at kristendommen er det samme, men der er selvfølgelig nogle forskelle. Men de grundlæggende ting, altså vores Bibel, den har vi jo til fælles og er enige om. Og den trosbekendelse, som vi siger i kirken, i folkekirken siger man, at man tror på en almindelig kirke, og i den katolske kirke siger man, at man tror på en katolsk kirke, men katolsk betyder almindelig. Så derfor er fundamentet altså det samme for både protestanter og katolikker. Kom. Mærke til, at der altid er en Jomfru Maria i de katolske kirker. Hvad er det lige, der er med hende? Først og fremmest så er det fordi, at Jomfru Maria var Jesu mor, og derfor har hun en vigtig rolle i hele kristendommen. Men særligt i den katolske kirke ser vi netop tit statuer og malerier, fordi hun er Jesu mor. Det er den væsentligste grund.
dernæst så har vi jo de her helgener, ligesom Padre Pio, som Francesco snakkede om, som vi beder til. Og der er Jomfru Maria den vigtigste af alle helgener, og derfor har hun en særlig vigtig plads i kirken også. Og derfor har vi særlig mange statuer og malerier af Jomfru Maria. Ej, er det her ikke sådan en skriftestol, som man ser på film, hvor man kommer ind og siger alt, hvad man har gjort galt, og så bliver man straffet? Det er rigtigt, det er en skriftestol, men det fungerer ikke altid helt ligesom det gør på filmen. Ideen er selvfølgelig, at man kommer ind og fortæller de ting, man har gjort forkert til en præst. Men det er ikke fordi, man så skal fortælle, hvor dårlig et menneske man er, og man skal få det dårligt. Men det handler om, at man har gjort nogle ting, som har skilt en fra Gud. Og ved at fortælle de her ting højt, så kan præsten give en tilgivelse. Men reelt set er det Gud, der tilgiver mennesket. Og det gør Gud for, at man netop kan vokse som menneske, så man kan blive bedre og undgå at lave de her fejl i fremtiden, så man vokser som menneske. Har du nogensinde prøvet det her, Francesco? Ja, altså, ja, det har jeg, og det føles veldig befriende. Kom med herover, fordi her har vi nemlig to statuer, som viser en af de mest ikoniske bibelscener, som vi har. Johannes Døberen, som døber Jesus. Og grunden til, at vi er her, er fordi, at nu har vi haft de første 300 år, hvor de kristne bliver forfulgt. Men der sker en ændring netop på grund af dåben, fordi kejseren dengang, kejser Konstantin, han blev døbt og blev kristen. Dengang så blev man døbt som voksen. Man brugte altså ikke en døbefond som den her. Den betydning, som dåben havde dengang, den har vi stadig i dag. At dåben er indføringen i kristendommen, det er indgangen til livet i den kristne tro. Ligesom det er i dag både for protestanter og for katolikker. De romere, som blev døbt og blev kristne, det foregik for eksempel et sted som her, hvor man havde adgang til vand og kunne udføre dåben. For dengang havde man ikke døbefonde, som vi kender dem i dag. Og i dag så bliver langt de fleste jo også døbt, når de er nyfødte, når de er spædbørn. Og derfor kan de fleste af os ikke rigtig huske vores dåb. Men det er jo ikke så længe siden, at du er blevet konfirmeret, og du blev firmet, som det hedder, i den katolske kirke i Danmark. Hvilke tanker gjorde jeg i forbindelse med det? Altså, da min mor hun spurgte mig, om jeg havde lyst til at blive konfirmeret, der startede det ligesom nogle tanker. Mm. Og det gjorde, at jeg sådan fik lyst til at undersøge både min egen tro, men også andres tro og religion, fordi at jeg vidste ikke noget om min egen tro eller andres tro. Så jeg begyndte blandt andet at læse Bibelen, og det var sjovt og sådan, men det var også tungt, så jeg nåede ikke helt igennem. Men hele den her proces gjorde, at jeg fandt ud af, at jeg kunne stå inden for alle de ting, der skete, når man blev konfirmeret, og det var noget, jeg havde lyst til. Så derfor valgte jeg at blive konfirmeret. Hvad med dig, Francesco, da du skulle firmes? Jamen for mig, så var det noget, som jeg vidste, jeg ville blive, fra da jeg var helt lille. Og det var faktisk først, da jeg blev lidt større, at jeg så fandt ud af, at der var noget indhold i det, og det ikke bare var noget, der skete, når man ligesom blev stor. Så ja, altså på den måde, så fandt jeg så ud af, at jeg gerne ville blive firmet. Og da jeg gjorde det, så følte jeg mig næsten som en voksen. Ja. Ja. Du fortalte, at Konstantin var den første kejser, der blev døbt. Hvorfor var det, han gjorde det? Ja, Konstantin var den første romerske kejser, der blev døbt. Og hans mor var faktisk blevet kristen før ham. Og hun påvirkede Konstantin sådan, at da han stod over for et svært valg med en krig, som han næsten ikke kunne vinde, så malede han korsets tegn på alle soldaternes skjolde og vandt krigen mod alle odds. Og samtidig fandt Konstantin ud af, at hvis man ligesom havde en større religion, som kejseren var en del af, kunne det skabe lidt fred og ro i regionen og i landet. Så derfor var der også nogle politiske motiver, som lå bag, at Konstantin lod sig døbe. Og da først kejseren af Romerriget er blevet kristen, så begynder det at gå stærkt med udbredelsen af kristendommen. Der er kun én måde at blive kristen på, nemlig ved at blive døbt. Og hvis man er døbt i én kirke, gælder det også i alle andre kirker. I både den katolske kirke og i folkekirken bliver man døbt i faderens og søndens og helligåndens navn, mens præsten tre gange hælder vand over barnets hoved. I begge kirker bliver man normalt døbt som lille,
men kan også blive døbt senere. Luther mente, at børn kan tro, selvom de endnu ikke kan udtrykke det med ord. Derfor er det i Folkekirken barnet, der bliver spurgt, om det tror og vil døbes, og den, der bærer barnet, svarer på barnets vegne. I den katolske kirke bliver barnet ikke spurgt, om det tror, da man mener, barnet er for lille til at kunne tro. I stedet er det forældrene, der bliver spurgt, om de tror, og om de vil have deres barn døbt. I den katolske kirke bliver barnet desuden salvet både før og efter dåben som en vigtig del af ritualet. Til slut får forældrene et lys, der bliver tændt ved påskelyset, som er et symbol på den opstandne Jesus. En tradition, som flere folkekirker også har taget til sig. I folkekirken har barnet dåbskjole på, når det kommer til kirken som tegn på fest, hvorimod i den katolske kirke får barnet først dåbstøjet på efter dåben som et tegn på, at barnet nu er døbt. Men begge steder er dåben begyndelsen til et liv som kristen og som en del af det kristne fællesskab. Nu er vi kommet til Peterskirken, et af de mest vigtigste og centrale steder i hele den kristne tro. Det var her Peter døde, det var her han blev slået ihjel og led martyrdøden. Det vidste man helt fra starten af, så derfor allerede i år 300 bygger Konstantin den første kirke for at bevare det her vigtige sted, hvor Peters grav er. Er man så sikker på, at det er Peter, der ligger nu? Man kan jo ikke være 100% sikker, fordi vi har jo ikke noget DNA fra Peter, eller det vi har, det er nogle knoglerester. Men det, som gør, at man er sikker på, at det i hvert fald har været en kristen, og det har været en særlig en, er, at man kan se på graven, at der er gjort noget særligt ud af den. Og så er der en masse andre kristne, som er blevet begravet i nærheden af den her grav, fordi den har været noget særligt. Senere hen, omkring år 1500, så finder man ud af, at man har brug for en større kirke. Man har brug for at vise, at det her virkelig er et særligt, unikt sted for kristne. Og derfor bygger man den kirke, som vi har i dag. Og det er, ja, det er et valfartsmål for mange. Det vil sige, at der kommer folk fra hele verden, som kommer hertil for at vise deres tro og for at bede ved Peters grav. Men der kommer selvfølgelig også mange turister hertil. Fordi det er ikke bare et helligt sted. Det er det først og fremmest, det er en kirke og en hellig kirke. Men i lige så høj grad, så er det et stort kunstværk, som mange kommer for at se. Og det kan man jo tydeligt se, når man kigger rundt i kirken, at det her er noget helt særligt. Og det er jo også det, man har tænkt, dengang man har bygget den. At kirken skulle være et billede på Guds hus. Det skulle være der, hvor man havde et særligt nærvær med Gud. Og derfor skulle det også se særligt ud, og det skulle være flot og stort, og det skulle netop vise hen til Gud. Så derfor skulle det være særligt flot, for at tankerne blev lidt hen på det guddommelige og på det, som var det smukkeste. Men det er også her, at Peter var, så det er også her, paven begynder at være, for Peter var den første pave. Så det er herfra, kirken begynder at organisere sig. Vi kommer fra, at kirken havde været i de her husmenigheder, og det havde været en privat ting derhjemme, til at vi nu har det her. Og den organisation, som kirken begyndte at opbygge dengang, den bliver stadigvæk ledet herfra i dag. Og det er herfra, at kirken bredte sig ud i resten af verden. Og der kommer også nogen til Danmark og gør Danmark til et kristent land. Hvad er det egentlig, paven laver? Ja, altså paven har jo et lidt mærkeligt arbejde. Men paven har den funktion, at han er overhovedet for alle katolikker. Ligesom man har et statsoverhoved, en statsminister eller en præsident. Men samtidig så er han også et synligt tegn på den enhed, der er mellem alle katolikker. Men paven har jo også sådan en organisatorisk opgave med at lede og styre hele kirken. Ikke bare her i Italien, men i hele verden. Kasper, når jeg kigger lidt rundt her, og jeg helt lade mig lægge mærke til de her statuer, der er deroppe. Hvad er det egentlig for en person, der er der? Det er statuer af det, vi kalder helgener, som jo er noget særligt, vi har i den katolske kirke. At det er nogle folk, der har levet deres liv, sådan de på en særlig måde viser hen til Gud. Og det, vi bruger dem til i den katolske tro, er, at man beder dem om at gå i forbøn hos Gud. Ligesom man kan sige til en god ven, om ikke du vil bede en bøn for mig, fordi man har det dårligt, eller skal til eksamen, eller er syg. På samme måde bruger katolikker helgener for at bede dem om at gå i forbøn hos Gud.
Men det med helgener og det med paven og den måde, kirken er organiseret på, er nogle af de steder, hvor vi stadigvæk ser forskelle mellem den katolske kirke og den protestantiske kirke, også i dag. Organiseringen af kirken og præstens rolle er et af de steder, hvor den katolske kirke og folkekirken er meget forskellige. For katolikker er kirken et fællesskab af katolikker over hele verden. Paven er det synlige tegn på dette fællesskab og har samtidig ansvaret for kirken i hele verden og for, at den kristne tro bliver forkyndt på den rigtige måde. Paven er ufejlbarlig, når han på sit embedes vegne udtaler sig om troen, men det betyder ikke, at han som menneske er fejlfri. Paven, biskopper og præster er ikke mere kristne end alle andre døbte katolikker, men Gud har givet dem et særligt kald til at tage vare på enheden i kirken og til at føre mennesker tættere på Gud. En præst i den katolske kirke er altid en mand, og det er Gud, der kalder et menneske til at være præst. Den katolske præst lover ikke at gifte sig, fordi han på en særlig måde skal leve i venskab med Gud og være til rådighed for kirken. Folkekirkekristne hører først og fremmest til i deres lokale sognekirke, men sognene er en del af et større fællesskab. I Danmark er folkekirken ledet af biskopper, men en biskop er ikke mere præst end de øvrige præster. En præst er heller ikke mere kristen end andre døbte, men derimod en døbt, der har et særligt ansvar for menigheden. Øverst i folkekirken er dronningen og Folketinget, som vedtager love om folkekirken, og kirken har ikke andet lærerembede end Bibelen. I en protestantisk kirke er alle i princippet præster og har ansvaret for at bygge kirken op. Men af praktiske årsager beder menigheden, altså de kristne i et område, en mand eller kvinde om at være præst. I begge kirker er det præstens opgave at være bindeled mellem de troende og sørge for, at menigheden holder sammen. Det gør præsten først og fremmest ved at forkynde evangeliet og forvalte sakramenterne, men også ved at tage sig af mennesker i åndelig og menneskelig nød. Kirken den vokser og spreder sig til resten af Europa, til resten af verden, og bliver en stor og vigtig organisation. Men når kirken vokser på den her måde, får den også flere penge, den får mere magt. Og det er ikke altid, at mennesker kan finde ud af at finde den rette balance mellem det, som er kirkens opgave, og det, som egentlig går hen og bliver et misbrug. Så i løbet af kirkens historie har der været mange gange, hvor den har gået ud af en forkert vej, og at folk har stillet spørgsmålstegn ved, om det nu også var det rigtige. Og da de begynder at bygge den her kirke i 1500-tallet, er der nogen, som netop begynder at stille spørgsmål. Men det tager lidt tid, fordi alle er på det her tidspunkt troende. Der er ingen, der tvivler på, at Gud eksisterer. Der er ingen, der tvivler på, at kirken har ret i det, den siger. Så derfor kræver det lidt mod at stille sig op og turde sige kirken imod. Hvad var det egentlig for nogle ting i kirken, folk begyndte at undersøge? Ja, det var jo det stigende misbrug, der kom, fordi folk havde fået mere autoritet og magt, og kirken var blevet en stor central spiller i hele Europa. Og det betød desværre også, at nogen i kirken begyndte at misbruge den her magt. Det gjorde de blandt andet ved at sælge ting for at tjene flere penge. Blandt andet de her afladsbreve, som var et bevis på, at man havde fået mindre tid i skærsilden. Det her skærsilden, hvad var det for et sted? Så skærsilden var dengang noget, som man brugte til at skræmme folk med at sige, at hvis ikke de opførte ordentligt, kom de i skærsilden i lang tid. Men skærsilden er i virkeligheden det sted, som er sådan et forkammer til himlen. Altså inden man kommer ind i paradis, så kommer man i skærsilden for at blive renset, så man er helt klar til at stå ansigt til ansigt med Gud i det evige liv. Så det er ikke noget dårligt sted, har vi forstået i dag. Men på grund af det misbrug, der var, og på grund af den skæve udvikling, der var i kirken, så var der folk, der begyndte at brokke sig over det. Og en af dem var blandt andet Martin Luther, en tysk munk, som kom her til Rom og oplevede den her handel og det her misbrug og den skæve udvikling, der var i kirken, og at kirken var på vej i en gal retning. Så da han kom hjem til Tyskland og tænkte videre over det her, besluttede han, at det måtte han gøre noget ved.